Ølstykke Akvarieforening har produceret denne film om levende foder til vores akvariefisk. Filmen går ikke ind på detaljer om foderdyrene. Det må du læse om i de forskellige fagbøger. Det er vigtigt, at vi som akvarister sørger for, at vores fisk får et alsidigt foder, uanset om det drejer sig om levende foder eller tørfoder, for at vores fisk får de nødvendige vitaminer i tilstrækkelig mængde. Platyrerne her er i gang med at spise mikroorm. Ved at bruge levende foder får du sundere fisk, ligesom levende foder i mange tilfælde også er nødvendigt for at kunne opdrætte fisk. Her ses sorte myggelarver, som spises af Xenoptoga arseni, en ungefødende tandkarpe. En Normohampus-art, som er i gang med at spise klare myggelarver. Foder på bunden er et godt foderemne for blandt andet maller. Her er Codoros maller i gang med at spise Tubifex. De røde myggelarver her er en lækkerbisken for denne Codoros malle. Og er der noget så dejligt som at ligge oven i maden? Xenoptoga arseni bliver her fodret med bosmider. Artemia er et godt foderemne for fiskeyngel. Her ses mætte skalarieunger. Større fisk sætter også pris på Artemia. Purpurbarberne er i gang med at spise Daphnia. Er du ude i naturen at fiske, får du en naturoplevelse, uanset om det er sommer eller vinter, om solen skinner eller det regner. Og det er jo heller ikke af vejen, vel? Det er jo ikke så ringe endda.
Her ses et godt vandhul i skoven med mulighed for at fange sorte myggelarver og dafnier. På dette engareal fanges der klare myggelarver, bosmider og dafnier. Et rigtig godt vandhul i læ af træer med mange dafnier og cyklops. Nej, sådan her, det skulle være klar på scenen. Er mindre. Far, er det sådan en her? Ja, ja, den større. Nogle der mindre. Det er sådan, far. Ja, det kommer lidt. Nej, ja. Mysis fanges typisk i stille vejr, på stranden eller i vores fjorde. Bosmider bliver kun ca. 0,5 mm store. De optræder i massevis og er bygget som dafnier og kendes på den tryneformede snabel på hovedet. Der findes 3 familier af cyklops i Danmark. Cyklops, som kan fanges hele året, er et værdifuldt foderemne, men fiskunger deres første levetid har vanskeligt ved at fange cyklops, da de hopper afsted. Om foråret kan man fange store mængder af cyklopsyngel, de såkaldte navkler. En velnæret dafni har en rød farve, og på dette tidspunkt også den bedste foderværdi. Dafnier fanges bedst i foråret og om sommeren. Sorte myggelarver forekommer talrigt fra april til juni og lever i pytter og ganske små vandhuller i skove, på enge og i moser. Den ses ofte hængende tæt i overfladen. Næringsværdien er meget høj og spises gerne af alle fisk.
Klare myggelarver kan fanges hele året og er et fremragende foder, der indeholder store mængder af protein. Protein giver blandt andet en god og sund rogndannelse. Endvidere indeholder myggelarverne meget lidt fedt, som kan være skadeligt for vores fisk. Røde myggelarver lever i dyndet på bunden af vandhuller og i store søer, men ses sjældent. De kan fanges det meste af året ved at skrabe ned i det øverste slamlag af søbunden. Røde myggelarver har en god næringsværdi. Mysis er en rejeart, som lever ved vores kyster, og som kan fanges i perioden april til oktober. Bedst er det dog om efteråret i stille vejr. Mysis har en meget stor foderværdi og betragtes af fagfolk som værende den allerbedste, vi kan fodre vores fisk med.